Det var den fedeste intro, Stefan lavede. Ja, han bare kom. Okay. Smid nu nakken tilbage og lad den brække led. Vi to drenge, der rapper fedt og ryger fed og æder fedt, så vi bliver fedtet som din klit. Vi er ikke fedtet med penge, for vi får på kredit. Selvom stilen er slidt, har vi det fedt. Er mere beskidt end en polsk transvestit, der på gaden for at tjene lidt godt til armen. Det behøver vi ikke, for vi får det godt af sommervarmen. Tynd som pændebrand, men ikke bange for at blære mig. Min pæk er en slange 40 centimeter lang. Sandheden, den er sørgelig. Jeg er ordinær, bortset fra jeg aldrig bliver til noget som en vissevært. Vissevasse med os, like a boss. Ser du os på gaden, får du store applaus. For vi chiller hele vejen fra Vestjylland til København. Har ikke stjernenykker ned på jorden ind til graven. Har stadig skriveblokade, men er skidelig glad. Er tilfreds og smider rimene på gaden. Det er bare en ghetto blaster med lidt plade knas. Og to rapper, som der er klar på at rappe så hæs. Så stil op i den ring og fyr op i en cypher, ligesom Johnny Cash, Ring of Fire. Yeah. Fucking godt til gengæld. Så smid de hænder i vejret, hvis I mener det blæret. Et par fucked up drenge, der rimer med jer. Vi har ingen penge, men til gengæld en plade, der på gaden inden længe. Vi trækker komisk, for vi tager det roligt med vores bank. Det er kronisk på nakken af de homies, der trætter en Snorlax. Og selvom vi har færdiggivelser en skør mand, er vi stadig dansk rap svar på lørdag. Ikke typen, der bliver træt, nej, vi stiv på bass. Og når det så er sagt, så er vi rimelig blæst. Et par drenge, der ikke forstår et hak med de der skriveface. Og stopper linjerne bræt. Nick og Jay, vi satser på at være skøre, men vi gik amod. Og så tog det ellers 3 år til at finde mod til at komme op af sofaen og lægge en god plan til at bombardere søgergangen med de skøre sange, som der bliver droppet gang på gang af to man. Har stadig skriveblokade, men er skidelig glad. Er tilfreds og smider rimene på gaden. Det er bare en ghetto blaster med lidt plade knas. Og to rapper, som der er klar på at rappe så hæs. Så stil op i en ring og fyr op i en cypher, ligesom Johnny Cash, Ring of Fire. Yeah, det er ligesom Johnny Cash, Ring of Fire.